have been ready for all my life. I'm ready for this all my life, yes. Okay, jeg forsvarer målet her, Steffen. Okay. Så angriber jeg. Og vi er endda blå. Jeg elsker blå. Ja, allerede! Og det var Goose, som har jeg spillet med før. Er han vild, eller hvad? Ja, nej, det kan jeg ikke huske. Men jeg kan bare huske, at jeg har spillet med ham før. Nice. God start efter 5 sekunder. Jeg har ikke lavet noget. Den her gang er Malefic på mål. Ej, hvis jeg havde kramt den der. Så den gået lige ind i passen. Der står anden Steffen. Ja. Shit. Nej. Kluder mor igen. Det der, man bare kan se 4 piler heroppe. Så. Så. Oj. Ej, det var close. Nej, så... Fuck. Og så får jeg engang point Gunsen for har det save. Nej, det har han ikke. Nej, man. Nå, nå. 1-1. Jeg fik engang point for det save. Det er tavlet. Gunsen står stille. Nej. Var det dig, der fløj forbi der? Ja, det var. Jeg fik first touch igen. Go, Goose! Oj, den går ind! Den går ind! Den går ind! Den gik ind! Yes! Goose igen! Jeg rørte den ikke. Jeg kunne have rørt den, det gjorde jeg ikke. Nu ser jeg står derhenne. Nej, nej, jeg lader bare være. Vi skal jo ikke have en sur Goose. Nej. Goose is the king. Goose is game, Goose is life. Og Oj, tæt på. Du ramte den da. Ej, jeg kørte lige væk derfra. Ja, Goose kommer bare flyvende. Nej. Den har du, Steffen. Ja. Sygt. Tror jeg. Nej. Fuck, man. Clear ball. Godt det der, Malte. Ej, så skubber de lige til mig. Den går ind også, Goose. Goose, herud. Kom nu, Goose. Vi står her. Ej. Gør det bare igen. Lige meget. Lige meget. Wow. Så. Ej. Nå, det var dig. Stod derhenne. Ja, det er Goose! Goose! Hattrick fra Goose. Fuck, han er vild, mand. Ja, han er. Den bliver lige skubbet ud til ham. Han ved lige, hvor han skal stå. Duk. Og så der er en, der gemmer sig ind i målet. Okay, jeg har bassen herinde. Jeg har bassen, dreng. Jeg har bassen. Nå, det havde du. Ui. Ja, Høj, den er god, den der. Den har du, Steffen. Nej, det havde jeg så ikke. Den har jeg. Ja, godt, mand. Boom, baby. 4-1. Rigt. Jeg springer bare lige forbi den. Godt, Malte. Fuck, jeg vil til det her spil, mand. Yes, we are perfect team. Yes. I have the goal. I have the goal. Ui. Nej. No one on in the goal. Goose is in the goal. Oh. Nej. Sådan. Ultrador. Nej. Goose. Nej. Boss Lightyear scoret. Vi skal Goose på bænken. Se, han reddede den engang. Det er det. Nå, der er en 4-2. Jeg tror alligevel, vi vinder. Selvom der er 2,5 minutter endnu. alle 5 eller 6 står om vejen.
Oh, nej. Nej, Gus. Ole, Malte clear the ball. Gud, Malte. Ikke. Oh, undskyld. Nej, Steffen. Undskyld. Hop, dodget. Undvid. Åh, oh, de skubber til dig. Gus! Ej, jeg var klar, nej. Den der. Hvor er Gus han? Nå, det var mig, der var lige ved at få den ind der. Jamen, hvor er Gus? Han er inde i målet. Og han er der. Fuck man, jeg løber bare rundt her. Som en lang kylling. Jeg er bare der, hvor det sker. Eller lige modsat inde af, hvor det sker. Ej, han er hurtig, Gus. Ja, han er jo fandme. Hohoho. Ja, ja! Nej! Fuck, man. Ja, der mål er der ikke. Jo, der er. Jeg kunne ikke se det, jeg blev bumpet. Jeg får lige at se, hvordan jeg scorede det mål der. Yes! Men det tæller jo. Kommer jeg lige snigende ind. Ja, ja, jeg får point for det alt muligt. Pisse godt, Malte. Du er god til det. Jeg er vildt. Skal jeg lige score igen, eller hvad? Oh, så skubber han til mig. Sådan. Selvfølgelig Goose. Oh, og lige til Malte, far. Den kommer der. Nej. Obuto! Nej, lige over. Gus, jeg er herinde. Jeg har... Gus misset. Nej! Gus misset! Ah, pis. Close. Den skal du ikke se, den her gengivelse. Jeg springer lige ved siden af. Prøv at se. Jeg var fucking tæt på at nå den der. Jeg skal lige have et sidste mål. Kan vi ikke det? Ja. Oj. Der ja, har vi den. Tak. Så kommer Ubuntu også på scoreboardet. Ja. Han kan godt, når han vil. Jeg kommer 30 sekunder igen. Virkelig gerne have hat-trick. I kører, ja. Det er fordi, vi er begge to foran mig. Hmm. Den har du stemt. Det troede jeg. Nej! Nej, Gud, han stod derinde! Ja, det gjorde han nemlig. Jeg var altså også tæt på at nå den igen, kan se. Jeg var også mega tæt på at nå den der. Okay, kom så, Steffen. Det er kun med 20 sekunder igen, så det kan vi godt. Hoj! Nej! Så? Nå! Ho! Godt, vi vandt igen, mand! Det anden runde! To i streg, du! Så unlockede jeg Paladin! Fedt! Ready! Så kan vi jo se, du skal... Du må bare sige til, når det er, vi skal gå ud til menuen, så du kan få sat nye ting på din bil, når du vil det. Nå. Ja. Så skal vi lige vende i hvert fald 10 streg, ikke? Ja, nemlig.